Hej, jeg hedder Daniel Lykke, og jeg er professionel golfspiller, og det vil sige, at det her det er mit arbejde. Jeg vil fortælle lidt om nogle begreber. Der er, der er et begreb, der hedder pay play, og det betyder egentlig, at du kan komme ind fra gaden, komme ind i golfklubben, og så kan du betale et beløb for at spille en golfrunde. Det kræver ikke noget medlemskab, det kræver ikke noget som helst. Så, og så når du kommer ind og har betalt din green fee, så får du et lille mærke, så man kan se, at du har betalt for at spille på den pågældende dato. Så når du skal ud og spille, så er det en god idé at tage et scorekort med ud, hvor du ligesom noterer, hvordan runden den er gået. Men ellers, det er egentlig meget simpelt. Kom ud i en golfklub og hygge jer med det, og få en rigtig god oplevelse. Og I må have rigtig god fornøjelse.